Ja. Gør der sgu. Stopper her. Ja. Fuck, fuck. Jeg er boned. Ja, det er også. Fik den ene. Godt. Den anden er herovre. Jeg kan høre, om han er over mig. Han løber over til sin buddy nu. Ja, han er oppe på taget. Han hopper ned. Fik ham. To døde.